Hej 8. A og 8. B. Jeg har lige gået en lille tur ud i mit badeværelse. Her ud mit badeværelse, der trænger til at blive gjort ren. Og derfor så har jeg tre små spørgsmål til dig. Det første spørgsmål, det handler om kalk. Jeg har nemlig det problem, at her på mit blandingsbatteri til bruseren, der sidder der vildt meget kalk. Så mit første spørgsmål til dig er, hvilket slags rengøringsmiddel skal jeg bruge til at fjerne kalken? Og er det en syre eller en base, jeg skal bruge? Her ved siden af, har jeg min håndvask. Vand, det har det svært ved at løbe ud af min håndvask, fordi afløbet det er stoppet. Det er stoppet med fedt og hår. Derfor så er mit andet spørgsmål til dig. Hvilket rengøringsmiddel skal jeg bruge til at rense afløbet på min håndvask, så den kommer til at trække bedre? Og er det en syre eller en base, jeg skal bruge til at fjerne fedtet fra afløbet? Mit sidste spørgsmål, det er hernede på gulvet. Her er jeg nemlig stillet en spand op. Siden af spanden, der står en dunk med universalrengøring. Universalrengøring, det er basisk. Mit spørgsmål til dig, det er, at når jeg blander universalrengøring i spanden sammen med vand, vil koncentrationen da stige, eller vil den falde? Det var de tre spørgsmål, jeg havde. Du kan skrive dine svar i feltet nedenunder videoen.